Der er i hvert fald horn på, at der også lygter. Kommer ned til 35 kilo, så kan du få lov til at køre en tur der. Men det er en flot horn, du har på. Vi har fået Peter Hansen her på banen med den store man. Og allerede nu Hans Larsen, prøv lige at se her. Bum, 40 meter, vi kører stadigvæk. Og jeg behøver sikkert sige, at der står over 700 hest på siden af den anden vel. Nej. Og der er boogie-træk. Og der er julestød. Helt ned på græsset. Ja, hun fandt, at der er boogie-træk på. Så kan det være, at vi lige skal have et stykke med... Prøv at se godt der.